Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag står jeg her sammen med Mikkel. Yes. Velkommen tilbage til kanalen. Tak. Vi er i dag taget ud til endnu en trampolinpark, fordi vi skal lave et afsnit i serien, hvor vi tager rundt og overnatter i alle trampolinparker i Danmark. Og vi befinder os lige nu i Airtrick, som ligger i Ishøj. Det er en helt ny park, som åbnede her for 2 måneder siden. Et lille fun fact, vores første video, det var faktisk Airtrick i Nordhavn overnatningen. Så nu er vi tilbage. Og som I kan se, så er klokken altså 21:23. Mikkel, er du klar på at gå ind? Ja. Så træder vi altså ind. Det er det, man kommer ind til. Det er faktisk kun en halv i forhold til den anden Airtrick, der er 3 haller, og vi har indtil klokken 10 i morgen. Det er over 12 timer. Jeg tænker bare, at vi tager det fra en ende af. Og allerede her kan vi se, at nogle andre former for foam pits. Altså, hvad er det her? Det er jo ikke en foam pit, det her. Hvad sker der? Den er ikke på samme måde blevet at lande i. Så har vi næste område. Det er det her freestyle-område, hvor der er trampoliner og sådan nogle kasser, man kan hoppe op på. De er ret gode. Man får masser af højde. Wow. Skal vi prøve at lave nogle backflips oven på dem her? Vi starter her, lavt, og så går vi op på den højre bagefter. I kan se, hvor lidt plads jeg har at lande på. Hvis jeg lander sådan her, så er det altså bare ærgerligt. Det håber vi ikke på at ske. Yes, det var perfekt den der. Den var god den der. Ja, det var sådan det første område, man kom ind til. Men her bagved os, der har vi altså en kæmpe airbag med både trampoliner og tårn til. Jeg har glædet mig til at se, hvordan airbaggen er at lande i. Om den sådan er til at stå tricks i, eller om den sådan er for hård eller for blød. Det var faktisk fint nok at lande i. Okay, det har jeg ikke forventet overhovedet. Jeg var faktisk i tvivl om, jeg ville nå rundt. Her er der et tårn, hvor der er både en lav platform og en lidt højere ind til airbaggen også. Jeg har bare ikke lyst til at ramme i dem, men det sagde jeg også i rush, og jeg endte med at gøre det. Hvad står vi og overvejer? Gate. Gate, det er sådan, hvor man hopper ud og så svinger sig ud i armene og laver backflip. Vi prøver lige hver især at lave en dobbelt baglander heroppe fra, og se om vi kan lande i airbaggen. Du starter, Mikkel. Ja. Jeg synes faktisk, det er et meget sjovt område det her. Der kommer helt sikkert til at være en del af tiden. Vi holder lige aftens første pause for en lille burger. Aftensmad, ja. Og en munder. Det kan man jo klage over. Og tiden den er altså fløjet afsted. Den er 10 minutter over 11 nu. Så vi har allerede været her i halvanden time. Og når man kommer herop, så har vi altså det her område med kæmpe trampolin og nogle mindre trampoliner om bagved og så noget floor, som er så rigtig blødt at lande på. Ja. Wow. Vi har en kæmpe trampolin her, som er sådan 3,5 meter lang, i hvert fald hvis du går med skridt henover. Fuck, den er god! Er den god? Den er vildt god! What, jeg har ikke engang prøvet den endnu. Okay, jeg glæder mig allerede til at prøve den, for prøv at se, hvor højt op den er. Man kan også lave tricks fra trampolinen og ud på madrassen. Vi har ikke engang været hele parken igennem. Der er så mange muligheder herinde. I forhold til, at det ikke er sådan verdens største. Det er en fed park. Vi må hellere komme videre til næste aktivitet, som er den her rope swing, som kører herude. Det er lige med at give slip på det rigtige tidspunkt. Det er de tricks, der bare føles sjov at lave. Den er ikke så svær. Stikker det hele. Ja. Han har den stadig. No way. Har du gjort det før? Nej. Hvad skal man have? Der er frit valg. Jeg tror, jeg nu var en unreal. Godt valg. Den her, den er så god. Det kunne også godt blive en københavnerstang. Det kan være, jeg skal have sådan en senere. Nu er klokken lige passeret 12, som jeg skal se op på uret. Men vi har stadig 10 timer. Skal vi videre i teksten? Det tænker jeg. Næste
næste aktivitet, det er basket. Og vi skiftes hver især til at ramme både den lave og den høje med et flip. Ja, ja. Ja. Her var den. Ja! Jeg må også sige, det er nok den højeste basketballkur, jeg har set i en trampolinpark. Ja, de fleste plejer vi også at kunne nå. Og det var sgu meget sjovt. Ja. Ja! Jeg troede faktisk, den ville ryge tilbage, men ja. Det skete. Prøv lige at stå heroppe på muren, og så ser jeg, om jeg kan ramme over i kurven. Her var den. Og herinde der er dodgeball. Det er vi så ikke rigtig nok til at spille, når vi kun er to. Men der kan man spille noget stikbold, noget høvdingebold. Der er også trampoliner op ad væggene. Der er noget Valo Arena. Det er arena i Fortnite. Ja, ja. Det er beregnet sådan noget dans det her, tror jeg, men det er ikke åbent lige pt. Vi har efterhånden vist ret meget parken frem. Nu tænker jeg bare, at vi skal træne lidt selv, hygge lidt, lave nogle fede flips. Og så har vi altså fået lov til at styre musikken via den her iPad. Klokken den er 2, og nu skal Mikkel prøve at lave et nyt spring, som han ikke har prøvet før. Det er dobbelt layout på trampolinen. Ja! Yeah! Du ligger også bare i den. Åh, oh, nice. Det er bare noget andet, når man lander på tramp i stedet for sådan i grav og sådan noget. Oh my god. Altså, 3 er intet problem. Det er bare den fjerde og sidste. Den er bare svær. Så landede jeg endelig min første quad full på trampolin. Det er altså en baglæns salto med 4 skruer. Klokken nærmer sig 4:30 om morgenen. Og nu skal vi prøve en ting, vi ikke har nået nu, og det er Ninja Warrior-banen. Der er sådan 2 forskellige baner, man kan vælge. Vi tager begge 2 hver især, og så ser vi, hvad vi synes om det. Jeg starter bare med den her. Nej, vi er i gang med Ninja Warrior. Sindssygt sketch at gå på. Nej, det er godt, du har strømmer på. Ja, det siger du ikke. Han gør det. Ja, det var første. Bare sving. Ja. Hvordan skal man gøre det her? Sådan der. Ja. Sygt, du klarer den. Du er en født ninja warrior. Og så går man videre ind her. Klatter væk. Er den der nøjeren? Det er så at holde balancen på, men altså. Ja. Det er den sidste i banen. Yes, så er det Jesper. Den her den er sådan relativt nemt. Ja. Så er det det her. Ja, nice. Okay, op her. Det er faktisk sjovt den her. Ja. Det handler bare om at ikke at ramme jorden. Ja. Jeg er ved at falde ud af mattet. Blom er ved at tage fall damage. Ja, jeg kan ikke tabe den her. Nej. Jeg har faktisk troet mig sværere, det var. Det er faktisk sjovt det her. Alle kan være med. Det er ikke kun for børn. Men så fik vi også prøvet det. Nu skal vi prøve en af de sidste ting, og det er wipeout. Den har vi ikke prøvet endnu. Vi starter på det laveste, og så skruer vi højere op senere. Klokken den er ved at være 6. Vi har været i gang siden klokken 9:30 i går, så vi må hellere til at hoppe ned i seng. Vi slår lige lyset. Vi har fundet der, hvor vi skal sove. Vi har valgt sofaerne. Det er nok det mest behagelige sted. Plus der er varme på herude i caféen. Ja, jeg ligger sgu egentlig meget godt. Klokken den er 6:04, og vi sover cirka 3 timer, fordi vi skal op kl. 9, der kommer personale. Ja. Så vi vil egentlig bare sige godnat herfra. Vi ses senere. Og godmorgen igen. Nu er klokken lige præcis 8:57, så vi har en time tilbage, inden de åbner. Så lad os egentlig bare få noget tøj på, og så lad os komme op. Der er pepperoni og skinke og normal margarita. Så er der morgenmad. Det er en omgang pizza, vi kører. Det kunne ikke blive meget bedre. Nej, det er sgu ikke. Det er ikke samme pop, som vi kender det normalt. Ikke helt, nej. Nej. Jeg har lige en Pepsi Max til os. Det er super lækkert. Baby,
Så er vi altså kommet ud af Airtrix. Vi har overnattet derinde, været derinde i 12 timer, og det har været super fedt. Hvad tænker du, Mikkel? Mega nice. Mange nye spring. Hvis I gerne vil se mere til Mikkel, så er det sådan, at han har en Instagram, hvad den hedder. Mikkel_100. Den kan op ind og følge dig, link her nedunder. Og det er der også til min Instagram, den hedder Tidslinjen. Og så kan I op ind på firstgrade.dk og købe et stykke merch, hvis I ikke har gjort det. Og hvis I gerne vil op på skærmen, så kan I kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig være abonneret og trykke på klokken, så er muligt for det. Ellers så tak og bare herfra, så tusind tak, hvis du med. Vi ses en gang YouTube. Hej hej.